Hallo alle sammen, jeg håber I har det godt derude. Mig og Emilie, vi skal træne, ikke? Mave. Hvad skal vi træne med det? Mave. Og hvor hårdt skal vi træne? Meget hårdt. Det her, det bliver virkelig, virkelig crazy. Vi skal virkelig fokusere på kårene. Prøv lige at spørge Emilie, Ej, hvor er det godt det der. Og så viser vi lige, hvad for nogle 5 øvelser, vi skal lave. Vi laver saksen, som man siger. Bum, bum, bum. Og så kører vi den, der hedder 8-tallet. Kan du vise det, Emilie? Lige præcis. Man kan køre sådan, og man kan også køre sådan her. Som 8-tal. Det må man faktisk selv bestemme. Du kalder den for... Mountain climber. Det kan man også kalde den. Så du kører bare, Emilie. Godt. Så cykler vi, Emilie. Og her er det utrolig vigtigt, at du ikke rører jorden. Helt strengt i benen, og så hele vejen op, og hele vejen ned. Og så er det vigtigt, at man ikke rører i jorden. Og så lidt ned med røret, og så spænder vi til lige præcis, det er planke. Og så er det sidste øvelse, det er bare en helt almindelig mavebøjning, hvor vi sørger for hele tiden at have spænding i maven. Og vi kører op, vi siger 1-1 lige præcis. Og så kører vi 2-2. Godt! Det er faktisk bare det, vi skal lave. Vi skal køre 4 runder, og vi starter lige om lidt. En halv minut ad gangen, hver øvelse, og så er der et minuts pause. Er I klar? Ned og ligge fast. Og så starter vi med at lave saksen. Godt. Lige præcis. Lige varmer op. Sørg for virkelig at holde spænding. Godt, Emilie. Kan du godt lige lave saksen? Ja, jeg kan godt lide saksen. Jeg har ikke prøvet at lave saksen. Okay, nej, kom. Fokus. Og vi kører her. Sørg for virkelig at spænde i mavemuskulaturen. Og så kører vi 8-tallet nu. Godt. Super flot det her. Super flot. Og her kan man lige dreje rundt, eller vi kan køre sådan her, så kan 8-tallet. Det kan man også godt gøre. Uff. Det er bare lidt hårdere her. Du. 5 sekunder endnu, Emilie. Super flot. Godt. Og vi vender os sammen. Og vi kører. Værsgo. Godt. Kør. Tempo på. Tempo på. Ja, det er han. Kom så. Tempo på. Godt, det der, Emilie. Godt. Den er sammen. Og værsgo. Og det kører. Og det kører. Og sidst. Godt. Træk på benen, og vi kører. Godt, Emilie. Jeg kan høre dig stemme. Kan du ikke endnu? Bare blive ved. Træk på benen. Godt, det her. Så, planke. Godt, det her. I love it. Kan du mærke det, Emilie? Jeg kan mærke det. Jeg kan også godt mærke det. Det er så godt. Kom så ud i stuerne. Pres jer selv. Ikke giv op. I skal bare blive ved. Godt. Almindelige mavebøjninger.
1. Op og spil hver gang. 2. 3. 4. 6. 8.
Og hvis du gerne vil motivere din partner, så kan du eventuelt lige slaske satan ind i røven. Også det vand. Hun kan lide det. Kom så! Vi kører nu. For helvede, mand! Kom fra mig! Godt. Træk til benen. Og vi kører. Nå, jeg blev bare så irriteret. Bliv ved! Det er godt, det her miljø. Og nu kører. 1, 2, 3, 3. Så er pause. Sidste runde! Pres jer selv, alt hvad I har i jer! Alt hvad I har! Alt hvad I har! 20 sekunder nu! Kom så! 20 sekunder! Alt hvad I har i jer! Og lidt mere til! 5 sekunder! Godt! Og vi rykker! Åh, vi cykler nu. Tidskunder nu. Go!
Åh, uha! Og hendes sejre ben. Åh, vi kører. Det sidste runde! Kan du mærke det, Mille? Jeg kan godt mærke det. Det brænder! Åh, det er godt. Kan du også mærke det? Ja, det er godt. Åh, det er godt. Fuck, jeg skal videre. Åh. Okay, hvis jeg sveder, så skal du kræfte mig at svede. Det gør jeg. Åh, det sidste. Pres jer selv derude i stuerne. Bare bliv ved. Er du i hang her? Og lidt mere til. Godt. Sidste her. Og her. Godt. Oha. Kan du mærke det? Det var skide godt. Godt kæmpet. Tusind tak for kampen. Hvis du kunne lide den her session, så husk, like, del, ikke? Og kommenter. Og kommenter. Meget, meget vigtigt. Og hvis du sidder derhjemme og tænker, jeg kan ikke komme i form med at træne derhjemme, så passer det ikke, vel? Nej, det gør det ikke. Men jeg kan sagtens komme i form, og jeg kan sagtens svede. Prøv at se mig, Emilie. Vi sveder virkelig. Og hvis du vil have et skræddersyet program til at træne derhjemme, så skriv til os. Tak for, at du så med.